det bliver brugt det her? Det er 1801 eller noget til 1862. Det skriver vi. Alright. Is this your semaphore station? Mine, I work it. Hvorfor er det, vi har en skibsmast her, Eva? Ja, det er ikke en skibsmast. Det er en optisk telegraf. Ja, Ja. men det ligner jo næsten noget, som du kunne have Pinocchio hængende for enden af. Det er ikke helt Ja, på men teknikken her. How does it work? There is another one on the far horizon. Ja, men i virkeligheden, så skal du forestille dig den her som 8 gange større. 8 gange større. 8 gange større, stående på en bakke eller et hus, og så kunne man telegrafere igennem luften. When I receive a message from right, I transmit it to left. Så man kiggede med kikkerter, Ja. og så kiggede man på det signal, der kom ved, at man så hev i en snor, eller hvad? Fordi at hver af pladerne har en værdi. Okay. Nu er det 30.500, Ja. og den værdi har så en bestemt kode. Thus are messages from Spain transmitted all the way to Paris in a matter of hours. A modern miracle. Fjernkommunikation, når det er allerhurtigst før elektricitetens tid. Det er første gang, at vi får brudt den der hastighedsgrænse, Ja, klart. der hedder, hvor hurtigt en hest kan rende. Selve beskeden løb hurtigt end en hest. Fantastisk.